Hej folks, og velkommen til Guild Wars 2 med Mr. Dips. Ja, jeg har lige købt det her spil, og jeg tænkte, at vi lige skulle tjekke det ud, fordi at det lyder sgu ret interessant. Jeg har hørt det fra nogle forskellige venner, som der elsker det helt vildt godt. Jeg spiller med ham ret meget i League of Legends. Han hedder Latunix og min ofte min supporter. Men ellers sådan skulle han spille det her meget, og jeg har tjekket de her racer ud lidt. Ikke læst så meget på dem, fordi at så fx ham her er ikke så interesseret i. Men jeg tror, jeg tager en mail. Hvad er det, de hedder? Nå, ja, okay. Tilbage til det hele lortet her. Fint. Hvem er vi så kommer ind i det create her? Jeg er dygtig. Lad os prøve igen. Norden, det var det, de hed. Okay, fint. En mail, ja. Fint. Og jeg kunne godt tænke mig at spille Thief. Jeg har ingen idé om, hvordan det her spil fungerer. Andet end det med MMORPG spil. Og jeg tror, det er en rimelig god... rimelig god physic, det her. Hide i hvert fald. Er de egentlig bygget til at være rogues, det her? I hvert fald rimelig kraftig. Tattoos. Ja, han skal have en tattoo da. Han skal... Oh, ho, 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 ho. Det er jo nok fedt. Uha. Så må man bare have en, det kan jeg godt sige. Helt fjes. Hold da lidt. Hvad var det der? Oh yeah. I'm Batman. Because I'm Batman. Nå, okay, det skal måske lige advare folk om det der. Jeg kan i hvert fald lige tjekke ud, hvor høj den var. Sorry, folkens. Så der er rigtig mange muligheder her, og jeg har virkelig ingen idé om, hvad det er, jeg skal tage. Men den ser ikke så dårlig ud. Kender farve på, hvad det skal være for den? Jeg ved det ikke, at det ved sådan nogensinde, altså. Okay, this face, oh yeah. Så sexy. Okay, jeg er faktisk lidt i tvivl om, jeg skal tage den her race nu. Det er ikke rigtig den class. Ja, altså ikke den der race. Sorry, folkens. Hele vejen tilbage igen til human. Så prøver vi human, se om det er det fungerer. Ja, det ligner mere til den her race. I kan godt få dem lidt større. Muskuløs. Ja, jeg må godt være lidt mere muskuløs, altså. Ja, det... Okay. Det er noget af en hals, han har fået der. Åh. Oh, skal man være mandlig nu, hva? Okay. Jeg vil tage det der. Har de ikke tattoos? Ej, jeg er skuffet nu. Jeg er skuffet. Tilbage til den anden race. Lad os tjekke det ud. Det er ikke så dårligt det her. Så tager jeg den her, bare fordi at den ser okay ud. Hairstyle. Jeg skal tage hestehalen, så skal vi jo... Nej, okay, det var ikke hestehalen. Nevermind. Tag hestehalen på det billede, så vi er nødt til at tage hestehalen, som er... Det er en flot hestehale, der. Det er faktisk lidt lige samme længde hår, som jeg har det der. Ja, der er det faktisk. Sjovt. De er virkelig thief kind of, tænker jeg sådan lidt. Fordi vi jo ikke har særlig langt hår. Det ender altså sikkert med at gå lidt mere alligevel. Hvor er hestehalen? Ja, hvad er hestehalen? Ej. Skuffet nu. Ja, vi går med den her. Hanskas. Welcome to the League of Draven. Hans ansigt, mand. Han ligner, han er virkelig træt. Mustache. Ja, det passer faktisk rigtig godt sammen, det der. Der. Ændrer vi lige... jeg vil gerne gøre ham lidt mere. Ja, han skal det største hoved, man kan hovedet kan få.
Jeg vil gerne lige ændre på det her. Der er ikke så meget, jeg kan ændre på. Næsen. Okay. Jeg gad ikke, om man kunne ændre det der. Hvad fanden hedder det? Kæben. Altså. Men det står der. Jaws eller hvad ved jeg. Armor, virkelig. Hvornår fanden fik du et pandebånd? What the fuck? Ej, kom op. Nej, ikke for det til at forsvinde. Åh, det er så flot, så flot. Ja, alt skal være helt sådan, kind of. Åh, we're so fabulous. Og jeg har det bare sjovt lige nu. Jeg sidder ikke styr på, hvor lang tid jeg optager. Ja. Vi shipper i gang i 5 minutter nu, I guess. Okay, så det er Deep Marble. Og det kunne vi faktisk godt bruge dernede, når vi skal se her. Jeg leder efter noget lidt mere leder. Det ser faktisk okay ud der. Så gør det til dem alle sammen. Den der, og så den der. Det ser faktisk rigtig godt ud egentlig. Ah, måske ikke lige den blå lige heroppe. Ja, det ser sådan lidt mere normalt ud der. Oj. Lige dernede så. Den kan jeg faktisk godt lide, den her deroppe. Måske skal jeg så ændre den der dernede. Passer faktisk godt sammen med det. Tænker lidt. Hvad? Skal det være en farve? Skal det ikke være sådan en farve, der stiller sådan sådan. Altså. Det ser sådan totalt ud. All Royal Rose. We need that. Everything. Nej. Glory, virkelig? Okay. Tea jeans. Oh, you want some jeans with that tea, huh? Jeg er simpelthen så dårlig til at lave jokes, det er helt utroligt. Jeg er meget sjov, når jeg er sammen med folk. Det fandt jeg også ud af her, da jeg optaget en masse videoer på League of Legends. Sammen med Aquiles og Mara. Oj! Det ser faktisk godt ud, det der. Ej, ikke så meget af det så. Ej, jeg kunne ellers godt lide. Der! Jeg kan godt lide det look der. Nu kan jeg så ikke lide, at han har fået det der blå øje der. Skal vi lige ændre det sådan til lidt mere macho ud. Der! That's how we do it. Det er ikke den der Jaws. Men det er det hele. Sådan der, det ser godt ud. Han ser faktisk... Det ser faktisk rigtig godt ud der. Nå, men jeg optager en masse video på League of Legends, og så fandt jeg ud af, at jeg ikke har slået den her mikrofon til, som jeg har her. Til til det, jeg skulle. Som vil have smert det smartest. Altså sådan, at jeg kan snakke, så... Men hører kun Aquiles og Mari i baggrunden. Okay, så jeg skal lige finde ud af det. Okay, mask draws attention af a mask. Hvorfor skal man så have den? An uncover faces allows people to identify you. I prefer more subterfuge. Jeg kan ikke læse engelsk, ja. A drawn hood lets me blend into the crowd. Nå, okay, fordi det ikke er mask, så derfor kan man... Ah, han kører etio style, ham her. Der. I mean business. I'm a bruiser. Muscle.
The bear you don't want to poke. My headband keeps me my vision clear, no matter how physical I get. Fedt, nej? My talents lie in the art of stealth, infiltration and escape. You do not draw attention. Det er forkert. I do not draw attention to myself. To guard my identity, I hide my face behind a mask of darkness. Så han kører sådan lidt set for League of Legends style. Det her, det er Edge of style. Og det her, det er... you don't want to mess with me style, kind of. Men hvad gør de? Altså, er det bare, hvad de er på? Fordi så vil jeg sgu gerne have den her. Den kan jeg godt lide. Altså. Så lad os lige ændre den farve, altså. Fordi hvis det bare hvad de er på, altså. Kan jeg jo komme tættere på? Jeg vil gerne tættere på. Ja, tættere på. Sådan der. Tak. Jeg kan ikke ændre højden nu. Få en kun blå øjne. Det bliver for mørkt der. Det er utroligt, den her den tager deep, tænker jeg, men det, den passer med apricot farven, så det er sådan lidt weird. Lad os lige tjekke det ud. Uff, vi kører edge of style her, det kan jeg godt sige dig. Det var lidt, hovedet igen kan jeg godt, hovedet igen. Det her, det kan jeg godt lide. Der er ikke så meget, så vi skal lige den der tilbage igen. Det ser faktisk rigtig godt ud, det der. Wrong. Den der, no, wrong. Den der så. Jeg kan godt lide det her. Not bad, not bad at all. Den der, helt klart. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide, den der. Det er en fin farve. Jeg skal lige have den rigtige farve her til dog. Ja, den passer til der. Yes, men det ser ud... Det ser faktisk ikke dårligt ud, det der, synes jeg. Kan jeg edge your style her. Charm, dignity, ferotic, I'm furious, treat, threatening violence gets me further than anything else. I'm natural, tough. Though, nej. Mit engelsk igen, fantastisk. I am natural. Though I do try to use my powers to intimidate for good. Okay. Dignity. I'm undignified, even when up to my ears in mud. It's that makes people respect me. I'm serious, thoughtful. Demeanor. Det ord har jeg ikke set før. It's the route to success. Okay. Så hvis der ikke nogen, der forstår E, så lige forklar mig det senere, ikke også? Men ellers så regner jeg med, at stort set alle de ved, mens det er E, der sådan, mere eller mindre nogen kunne tænke om det engelske. Siden det er, det er global. Globalt. Og at jeg spiller Guild Wars 2. Så jeg forventer lidt, at der er nogen, der kan engelsk. Ja. I'm charming. No. Det er engelsk, ikke også? Jeg siger dig, jeg er simpelthen den bedste til det. Det bliver bare ikke bedre. Jeg fik faktisk 10 engelsk punkter. No one can resist me when I am at my best. I know just what to say to lighten the mood and bolster courage. Bolster courage. Okay, so... Ja, I want to check Furious. Jeg vil ikke være sådan en, der står bagved. The streets, I grew up in poor. Og så det er det egentlig bare sådan en background story egentlig. Det kan jeg godt lide, det kan jeg rigtig godt lide. Men så den lige havde som før, tror jeg. Ja, og så den der. Der bor på gaden. Okay, jeg vil ikke, hvad vil sige, at jeg bor
Souls up there. One of the best crits is that past up in tune to perform in the circus. I never recall my system. Oh, that's sad. Den der, ja. Okay, jeg skal lige læse den her. Jeg sidder bare og har fokus på det. My sister is Sephra. Centaurs killed her while she was out on a patrol. They never recovered her body, and it was always, and it had always bothered me. My infinite. Ja, jeg er lige glad med forældrene. Fuck dem, de lå må være. Lyse, hvad everyone says I'm blessed by when I was young. Oh, okay, God of Darkness, Ice and Death. His acolytes know that while between worlds of Zen is Zen, death does not frighten me. Even the darkest nights give me comfort because Griffin watch over me. Okay, Ivana. Jeg ved simpelthen ikke deres navn her, og jeg begynder også at producere rigtig meget spyt lige nu, så jeg er svært ved at snakke. The Goddess for Healing Air Life, den skal jeg ikke have. Balzahar. Ja, der er en karakter i et spil, som jeg har spillet her for tiden, som det hedder Balzahar. Han er også sådan en dæmonagtig noget. Og det er sådan lidt mere God of War. Jeg vil gerne være sådan en thief, så jeg tror faktisk God of the Unspeakable Truth. Det må nok være en af de her to, tænker jeg, fordi det her, det er God of Nature. Ja, det er ikke den. She's dual face goddess beauty, water and illusion. She's patron, most attractive and graceful among us. Her blessing have touched me all my life. Den der, helt klart. Og så det er nok sådan total mainstream. Gudrun, God of Death. Death blessed me when I was young. Though trouble may follow me, I overcome with fury. Fuck, hvor det nice. Undskyld for mit sprog, men my people are dead poor, and I have struggled all my life. I have made something of myself, and the only thing I regret is I never recovered my sister's body. I am an expert, a supplicant of intrigue, and drawn hood lets me blend into the crowd. This is my story, signed Mr. Deeps.